Scan QR-koderne med din telefon, og du kan finde vej med videoklip og slippe for at få stemplet af stempelmænd. Få en spisebillet. Vær med i bogstavjagten og deltage i lodtrækningen, som foregår mellem kl. 12.35 og kl. 13.00 i kantinen. Og her kan du blandt andet vinde et lækkert topnoddesæt. Hvordan deltager jeg i bogstavjagten? Koderne fra hver enkelt post indeholder alle et enkelt bogstav. Det vil være det første, du ser, når du har scannet koden. Noter det eventuelt i feltet på bagsiden af brochuren, og når du har alle 7 bogstaver, danner din sætning. Du afleverer brochuren ved den sidste post, nummer 8, og herefter får du udleveret en spisebillet og deltager i lodtrækningen. Husk at være til stede, når der trækkes, da der ellers vil blive trukket lod igen, og så går du glip af din gevinst. Bogstavjagten start. Bogstavjagten starter, når du scanner næste kode. Koden er sat op ved stempelmanden. Du behøver ikke at få et stempel, når du scanner. Husk det. Sådan ser posten ud. Du er her nu. Står foran shellstanderen. 5 sekunder til videoguide. Start på QR-guide. Du befinder dig foran shellstanderen. Gå lige frem. Følg vejen ned til første dør på venstre hånd, hvor der står efteruddannelse. Drej til venstre. Følg vejen og drej til højre ved vindeltrappen. Gå ned for enden af lokalet, og ved porten vil du finde den første stempelmand. Posten er her, hvor der står guide. Slut på første post.